Hej og velkommen til Salgspiloternes podcast. Salg er et fag. At sælge er at hjælpe kunden til et valg. Vi giver dig indsigten. Du gør den til handling. Du kommer til at høre lydsiden af det webinar, som jeg lavede, der hedder Gør jeg hader at sælge til jeg elsker at hjælpe, som jeg gav i anledning af Salgspiloternes 10 års fødselsdag. Rigtig, rigtig god fornøjelse. Velkommen til det her webinar i anledningen af 10'ers jubilæum for Salgspiloterne, som jo så ikke blev, som vi gerne ville have haft det, nemlig med en rundtur rundt i hele landet med 10 foredrag. Det kan ikke rigtig lade sig gøre, der er noget, der hedder corona. Vi skal på en rejse sammen i forhold til, at jeg i april måned 2010 officielt startede Salgspiloterne sammen med en anden, der hedder Jesper Toft. Han er så senere fløjet videre, men jeg er her stadigvæk, og nu på mit 11. år. Og det er derfor, vi gør det her. Det er for, at du får mulighed for at få en lille smagsprøve på det, vi laver i Salgspiloterne, eller det, jeg laver i Salgspiloterne. For år tilbage sad jeg til et middagsselskab, og ved siden af en meget, meget sympatisk dame, som jeg ikke kendte, og vi sad og sludrede lidt, og så lige pludselig siger hun til mig, hvad laver du egentlig? Så hvad laver du? Og så siger hun, jeg sælger. Er du sælger, siger hun så. Uha, det tror jeg aldrig, at jeg kunne. Kunne du ikke det? Hvorfor kunne du ikke det? Nej, siger hun så, og hun er meget seriøs. Sådan, nej, jeg tror simpelthen, jeg er for ærlig, og jeg tror, jeg er for dårlig til at overbevise andre mennesker, og til at lyve. Og jeg var sådan, hvad? Du er for ærlig? Og du er for dårlig til at overbevise. Er det det, du tror salg er? Jamen, det er det helt sikkert. Hvorefter jeg så spurgte hende, hvad hun lavede, og hun sagde, at hun var statsautoriseret revisor. Og så sagde jeg, uha, det tror jeg ikke, jeg kunne. Hvorfor ikke det? Jeg tror simpelthen, jeg er for ærlig og for dårlig til at få folk til at betale for noget, de selv kunne gøre. Det blev hun forholdsvis fornærmet over, for hun forstod selvfølgelig ikke, at hun havde fornærmet mit fag, vores fag, salgsfag. Hun havde også fornærmet mig ved at indikere, at det at være sælger er noget andet end at være ærlig og undlade at overbevise, proppe ned i halsen på og være anmæsende og påtrængende. Jeg er med på, at der er nogen, der kalder sig sælger, som har den type adfærd, men det er altså ikke det samme, som at det er sammenligneligt med at det at sælge. Og derfor kan man så spørge sig selv, hvorfor er det, at salg og det at sælge er forbundet med mange negative følelser? Ikke alene af dem, der står uden for faget og ikke har noget med det at gøre. Det kan man et eller andet sted godt forstå. Man kan have en holdning til det at være, hvad ved jeg, at være parkeringsvagt, eller man kan have en holdning til det at være skatteopkræver, eller være kongens fod, eller hvad ved jeg. Så det kan jeg godt forstå, hvis man er uden for faget. Men mange i mit fag, mange der også kalder sig sælger, eller har faget ligesom at være sælger, altså har en funktion, hvor det rent faktisk er sælger, de har også en masse negative følelser i forhold til salg. Hvorfor er det sådan? Og det er det, vi går lidt på en rejse i. Hvorfor er det sådan? Hvad er det værste ved sælgere? Når jeg spørger mennesker som generelt, hvad er det værste ved sælgere, så svarer de typisk følgende. Jeg skal nok vise dig, hvad det er lige om lidt. Men der er også den arbejder bare i det, at spørge andre sælgere, hvad er det værste ved sælgere, så svarer de præcis det samme. Og det er typisk ting som det her. De er usaglige, de er anmæste, de er højlytte, de er overfladiske, de taler meget, de er oversmart, de er pralrøve, og de er manipulerende. Og det er jo interessant, at os, der er i faget og har det som funktion, vi kan godt have en masse fremragende, fantasifulde titler, der alle sammen dækker over det faktum, at vi er i funktionen selv, hvis at vi også oplever det som værende negativt. Altså det, at hvis man skal være sælger, skal man være alt det her, eller endnu værre, at vi oplever det dårlige. Og det er måske også der, at de er dårlige. Det er måske også der, jeg selv opdagede, at der var noget galt med mig. Fordi på et tidspunkt for mange år siden, da jeg sådan startede den her rejse omkring 2004-2005, der var der også en, der var inde til sådan køkkensælger, og han var overfladisk og selvfed, og hørte overhovedet ikke efter, hvad jeg sagde, eller hvad min daværende partner sagde, og sådan fyrede jokes af, og synes selv, han var sjov, og snakkede mere til mig, end han gjorde til min partner. Og da vi så går ud af forretningen, så siger jeg til min partner, ved du hvad, han var da, og jeg nåede ikke at sige noget, så sagde hun, ja, han var meget ligesom dig, var. Og så blev jeg ked af det. Er jeg sådan? Ja, det synes jeg, du er en gang imellem. Og det kunne jeg ikke holde ud. Og der starter den rejse, som du er med på nu, den der landede her i, at jeg kunne simpelthen ikke holde ud og tænke, at jeg var ligesom ham. Da jeg fik selvindsigt, og da jeg fik erkendelse på det, så kunne jeg godt se, at det var jeg måske. Og det var jeg af nogle bestemte årsager, dem kommer vi ind på lige om lidt. Men skal man være sådan for at være sælger,
Skal man være anmæsende, usaglig, overfladisk, tale meget, pralrøv, manipulerende, oversmart og højlydt? Ja, altså for mit eget vedkommende er jeg jo en gang imellem meget højlydt. Jeg kan også godt blive oplevet som smart i en fart. Det er min personlighed, det har jeg kæmpet med det meste af mit liv. Og sådan er det bare, men derfor prøver jeg jo ikke at være det, når jeg er i mit fag, i min funktion. Så der er noget, der hedder personlighed, og så er der noget, der hedder den generelle opfattelse af, hvad sælger jeg. Og jeg vil allerede starte med at sige, selvfølgelig skal vi hverken være usaglige, eller oversmarte, eller manipulerende, eller anmæsende, eller proppe ned i halsen, eller pralrøve, eller højlytte, for at være i faget salg. Og den rejse går vi på nu. Det er en af grundene til, at jeg blev stødt over den dame, der sad ved siden af mig ved det her middagsselskab. Det var, at hun sagde, at hun var for ærlig. Og det vil sige, at hvis det er associeret til at være uærligt at være sælger, så kan jeg godt forstå, der er nogen, der ikke kan lide vores fag, og jeg kan også godt forstå, der er nogen, der har det svært med at være i faget. Altså hvis du tænker, at det at være sælger og være i faget selv er det samme som at skal sige noget andet end sandheden, så kan jeg godt forstå, det føles ikke særlig rart. Når vi gerne uddyber og begrunder og sige, det skal vi aldrig. Vi skal aldrig lyve, vi skal aldrig fortige, og vi skal aldrig have skjulte dagsordner. Så det er min præmis. Min præmis er, at vi altid udtaler vores sandhed, det vi oplever af sandheden, og vi aldrig nogensinde siger det, der lige er lettest at sige, eller tale kunden efter munden, eller sige, jamen det kan vi godt klare, hvis vi ikke er fuldstændig sikre på, at det kan vi godt. Det er altså en meget klar præmis, at vi altid siger sandheden, i den måde, jeg forholder mig til salg på. Og det har altså virket, for jeg har jo så været på 100% provision, altså 100% provision, siden april 2010, og jeg er her stadigvæk på mit 11. år, og på mit 10-års jubilæum. Og jeg har ikke fået statsstøtte af nogen art. Jeg har solgt til staten. Det kan man ikke kalde statsstøtte, fordi de har rent faktisk fået en ydelse for det. Jeg har ikke fået ret meget statsstøtte. Lige indtil coronaen kom, så fik jeg det, som de fleste fik, nemlig de her godtgørelser for, at jeg ikke kunne passe mit arbejde. Ikke at det hjalp det store, men det var da bedre end ingenting. Jeg havde ikke haft nogen forventning om, at staten ville betale. Så jeg tog selvfølgelig glædeligt imod pengene, men det slog ikke så rigtig, rigtig meget til i forhold til, hvad jeg plejer at omsætte. Og den anden ting, hun snakker om, det er det her med at overbevise. Altså hun var for dårlig til at overbevise eller overtale. Så den rejse vil jeg godt lige gå på med dig nu, fordi overbevisningen kommer i to versioner. Et verbum, at få til at indse, føle, eller føle, at noget er sandt eller rigtigt. Det er altså et verbum, det er en følelse, du søger at fremme hos en anden, eller en anden søger at fremme hos dig. Det er det at overbevise. Hvis den så kommer som substantiv, så er det en ægte følelse af engagement, interesse, altså en følelse, der er inde i dig. Og så vil jeg stille dig nogle retoriske spørgsmål, som du af god grund ikke kan svare på, men som du kan spørge dig selv inde i dig selv nu, eller højt ud i rummet, hvis du ikke forstyrrer nogen af dine kollegaer. Hvad har den stærkeste påvirkning på dig? En følelse, der opstår, fordi en anden påvirker dig, eller en følelse, der opstår inde i dig? Og de fleste mennesker vil svare, jamen selvfølgelig en følelse, der opstår inde i mig. Og det er jo ret vigtigt det her. Hvis vi gerne vil have en interaktion, der er konstruktiv, positiv og ligeværdig mellem kunden, kunderne og dig i din funktion i salg, så skal vi ophøre med at abonnere på, at vi skal overbevise eller overtale dem. Og det lyder kontraintuitivt, men det skal vi. Vi skal holde op med at forsøge at påvirke nogen til noget, der kunne være imod vedkommendes vilje. Og så skal vi i stedet for finde ud af, hvad er vedkommendes overbevisning, der tror folk på. Og hvis vi skal flytte adfærd generelt, og jeg har jo også en virksomhed, der hedder Menneskekender, hvor vi kigger på menneskelig adfærd. Jeg underviser stort set det samme over i Menneskekenderen, som jeg gør i salgspiloterne. Jeg snakker bare ikke om salg over i Menneskekenderen. Men det her med at flytte adfærd handler om, hvad tror mennesket selv på? Man kan godt flytte adfærd kortsigtet ved straf, eller ved belønning, eller ved at overtale, overbevise, manipulere, have skjult et dagsorden. Det kan man faktisk godt. Man kan godt flytte en kunde til at få en ny oplevelse af sig selv med det kortvarige. Så falder det tilbage på det, de plejer at gøre. Det er jo en af de ting, vi bruger rigtig meget tid på i salgets virkelighed. Det er, at vi bruger rigtig meget tid på folk, der aldrig ender med aldrig at købe noget. Hverken os eller nogen andre. Og det eneste, vi ikke har ret mange ressourcer af, det er vores tid. Vi har 24 timer i døgnet, 7 dage om ugen, 365 dage om året, og tænder det skud over. Så vi skal ophøre med det her. Vi skal ophøre med at overbevise. Vi skal i virkeligheden gøre noget andet. Og man kunne stille det næste retoriske spørgsmål. Vil du gerne overbevise din kærlighedspartner, uanset hvad det er for præferencer, som er, om at I skal være sammen? Kunne du godt tænke dig, at din kærlighedspartner skulle overbevise dig? Så nu skal du høre, skat, hvis vi bliver kærester, hvis vi bliver partner, så sker der det her om onsdagen og det her om lørdagen, og så vasker jeg vasker alle vinduer, og jeg laver der frikadeller, eller hvad nu er man lå. Kunne du godt tænke dig, at du er blevet overbevist om det? Altså jeg ved, der er nogen, der siger, at det er nok også det, der er sket for mig, og det er jo nok lidt løgn. Omvendt, jeg håber i hvert fald ikke, det er det, der er sket for dig. Kunne du godt tænke dig, at du havde overbevist
din partner. Altså, vil du gerne overbevise din partner, og vil du gerne have din partner overbevise dig? Og de fleste siger, nej, det kunne vi ikke tænke os. Jamen, vi snakker om det her med det partnerskab, vi skal have med kunderne, som et partnerskab. Det er så forhåbentlig minus sex og kys, men plus at vi har en oplevelse af en eller anden form for ligeværdighed. Vi er partner, vi er sammen i det her. Jeg er her for dig, du er her for mig. Vi har en udbytning, vi bytter på en eller anden måde produkter eller ydelser med hinanden mod penge. Så vi skal ophøre med at lyve, hvis vi nogensinde har gjort det. Det har jeg, det vil jeg gerne erkende. Og vi skal også ophøre med at forsøge at overbevise. Det har jeg også forsøgt i mine gamle dage. Og det er ikke den gode vej at gå. Vi skal i stedet for finde ud af, hvad er kundens overbevisning. Det næste og tredje spørgsmål, man kunne stille, det var, hvad vil du egentlig helst? Vil du helst sælges til, eller vil du helst vælge til? Og det spørgsmål, de fleste svarer med at sige, jeg vil gerne vælge til. Og så er det jo præcis det, vi skal gøre, hvis vi skal gå fra, jeg hader at sælge, fordi vi er associeret til en masse negative ting, så skal vi gå fra, jeg holder op med at tro, at sælge er at lyve, eller overbevise, eller sælge til, og så i stedet for at gå over i en helt anden energi, eller et helt andet punkt at stå i sig selv på, og sige, jeg vil give mulighed for, at vedkommende kan vælge til. Og det er jo det, der er interessant, fordi hvis vi nu kigger på følgende, vi har nemlig en tendens til, når vi er kunder, og når vi sælger, har vi to forskellige, vidt forskellige oplevelser af virkeligheden. Vi er nærmest sådan en lille smule skizofrene. Vi har altså en tendens til at se virkeligheden på en måde, når vi skal købe, og på en anden måde, når vi skal sælge. Og jeg vil godt give dig et eksempel på det. En sælger spørger, om du vil købe, og du svarer, måske. Vil du købe? Måske. Hvad mener du mest? Mener du mest ja, eller mener du mest nej? Så hvis du svarer måske på, om en sælger spørger dig, vil du købe det her? Og så siger måske, er det så et mest ja eller et mest nej? Igen, når vi måler på det her, så vil de fleste mennesker sige, nej, jeg mener nok mest nej, men jeg kan ikke lige få mig selv til at sige det. Eller måske er jeg interesseret, men ja, det er ikke et helt klart, det er ikke et klart ja. Det er nok mere end et nej, end et ja. Det lader du kunde. Hvad så, når du sælger? Når du spørger en kunde, om de vil købe, og de så svarer måske, hvad hører du så mest? Hører du mest, at kunden mener ja, eller hører du mest, at kunden mener nej? Og her sker det for de fleste i vores fag, i salgets fag, der hører man mest et ja. Og det er her, vi skal ind og have selvindsigten. Vi skal have indsigten i, hvad der påvirker os ude i salgets virkelighed. Når nogen spørger mig, om jeg vil købe, og jeg siger, måske mener jeg nok mest nej. Men når jeg spørger en kunde, om de vil købe noget, de så siger måske, så tror jeg, de mener mest ja. Selvom det jo med den her lille øvelse er tydeligt for os, at det gør de nok ikke. Og derfor skal vi stille nogle spørgsmål og gå til salget på en anden måde, så vi begynder at ære mit fag, dit fag, vores fag, salgets fag sammen. Kunder vil hellere vælge til, end de vil sælges til. Og det er tilgangen. Hvis du vil forvandle, jeg hader at sælge til, jeg elsker at hjælpe, så skal du i stedet for at tænke, at du skal sælge sådan i traditionel forstand, forvandle til, at vi skal hjælpe kunden til at vælge, fordi du har det præcis på samme måde. Du vil sandsynligvis også hellere vælge til, end du vil sælges til. Og salg er, hvad mange tror ikke er rigtigt, men salg er 80% psykologi og 20% teknik. Og det vil sige, at det første, jeg typisk gør, når jeg går i interaktion med mennesker, det er, at jeg får dem til at forstå psykologien, fordi vi køber nemlig med følelserne. Det vil blive for langt at komme ind i her, men jeg har skrevet utallige blogs og lavet masser af videoblogs, der handler om det her med, hvorfor vi køber og hvordan vi køber. Men det grundlæggende skal du forstå følgende. Hvis du hader at sælge, så forstå følgende. 80% af det er psykologi, 20% af det er teknik. Det der traditionelt bliver sagt, det er, at det er lige omvendt. 80% teknik, 20% psykologi. Det er ikke rigtigt, fordi rigtig meget foregår de 20 cm mellem det her øre, eller 30, eller hvor meget der nu er, eller hvor bredhovedet du er. Så det er ret vigtigt at forstå, at psykologien er enormt vigtig her. Den er faktisk vigtig af noget som helst andet. Din oplevelse af dig selv i faget salg. Fordi det er det, det er. Salg er et fag, og vi skal tage det lige så alvorligt, som hvis vi var murer, eller ingeniør, eller læge. Vi skal altså tage vores fag, salgets fag, alvorligt, og uddanne os i det, som vi vil uddanne os til at blive læge, eller til at blive murer, eller til at blive ingeniør.
Og det er desværre ikke altid det, der sker. Mange er ligesom blevet sovset ind i salg, som de kunne ikke rigtig blive det, de gerne ville blive, så kunne de altid blive sælger, fordi hvor svært kan det være? Jeg erkender også, at det måske også var min egen rejse ind i salget. Det var, at jeg havde en oplevelse af, jeg skulle ikke gå udenfor, jeg skulle ikke lufte tunge ting, jeg skulle ikke blive beskidt. Til gengæld så fik jeg en mobiltelefon, sådan en, du ved, man kan bære rundt med, så tung var de dengang jeg startede. Og jeg fik en bil, og jeg kunne sove på hotel, og jeg kunne spise på restauranter. Og jeg fik fortalt, at jeg var den fødte sælger, fordi jeg var god til at tale. Men den fødte sælger er ikke nødvendigvis god til at tale. Den fødte sælger i min bevidsthed er god til at lytte, god til at høre, hvad kunden vælger. Så gode sælgere skal være i stand til, som jeg definerer salg, og det er jo mig, der bestemmer, hvordan salg er, i hvert fald i det her webinar. Og det er, at vi skal hjælpe kunden til at tage et valg. Og det kan vi jo kun gøre, hvis vi rent faktisk har hørt, hvad kunden vil sige. Så vi skal altså tie stille, og det er jo en af de der rejser, jeg har været på, fordi jeg elsker at snakke. Og jeg kan rigtig godt lide at høre min egen stemme. Og når jeg bliver nervøs, eller tænker, nu er jeg ved at tabe salget, nu så snakker jeg endnu mere. Så min rejse har været, at jeg skal lære at tie stille. Og skal lære at stille åbne spørgsmål. Og skal lære at forholde mig til kunden, uden at gøre det, der falder nemmest for mig. Og det, der falder nemmest for mig, er at tale. Så salg er et fag. Men traditionelt, det salg, jeg blev opdraget i, kan man sige, det tog udgangspunkt i præsentationsteknik. Det havde en præmis, der hed, jamen jo bedre du præsenterer, jo mere salg får du. Præmissen var, at hvis du præsenterer et produkt for en kunde, og du gør det godt, så køber kunden. Og hvis du præsenterer et produkt for kunden, og kunden ikke køber det, så er det fordi, du ikke har præsenteret det godt nok. Og det er en fejlbehæftet præmis, fordi vi kan bare stille os selv følgende spørgsmål. Sælger man hver gang, man laver en god præsentation? Og hvis det var rigtigt, så var der ikke brug for sælger. Altså hvis det var rigtigt, at vi solgte hver gang, vi lavede en god præsentation, så er der ikke brug for sælger. Så kunne vi egentlig bare lave en video, hvor vi laver verdens fedeste præsentation. Send den til kunderne og sige, se den her video, så køber du produktet. Og det er intuitivt jo forkert, fordi hvis vi tænker lidt over det, og filosoferer lidt over faget selv, så kan vi godt se, nej, vi sælger ikke hver gang. Vi sælger heller ikke hver anden gang, vi sælger ikke hver tredje gang. Faktisk så sælger vi faktisk mindre, når vi laver præsentationer, end når vi lytter, og det kan vi sige. Men vi kan også bare vente om at sige, køber du hver gang, at du får en god præsentation? Altså hver gang, du virkelig laver en god demo til dig, køber du så? Og det gør du sandsynligvis ikke. Og det er fordi, det traditionelle salg har følgende som mål, nemlig at sælgeren får solgt, tjent pengene og er helten i firmaets og i egne øjne. Altså stilling, status og rigdom. Det var også sådan, jeg blev opdraget. Du skal få salg, du skal at få nå dit budget, du skal tjene pengene, når du har vist, at du kan nå dit budget, og du kan få salg, og du kan tjene pengene, så kan du avancere, du kan altså få stilling, du kan blive salgschef, hvilket jeg blev. Jeg gik altså fra at være en ret god sælger, til at være en rigtig dårlig salgschef. Det har vi i hvert fald taget meget ved lære ved, det var, at man ville simpelthen få frem til uduelighed. Fordi jeg var ikke særlig god til at være salgsleder, i hvert fald ikke i starten. Jeg bilder mig selv ind, det var jeg senere. Men det er jo bare noget, det er jo min oplevelse. Det er også den bedste historie, jeg kan fortælle mig selv. Men stilling, status og rigdom, hvis det er det, der driver mig, så kan man jo spørge, hvis du nu skulle købe noget af mig, kunne du så godt tænke dig at købe af en sælger, der havde den holdning? Jeg står foran dig, jeg taler til dig nu, fordi jeg skal have stilling, jeg skal have status, og jeg skal have rigdom. Det lyder ikke så meget som en afdækning af behov, det her. Det lyder ikke så meget som et møde med kunden. Og hvis det er den måde, du tror salg er på, så kan jeg godt forstå, at du hader at sælge. Fordi det er ikke salg, i hvert fald ikke, som jeg definerer det. Og det er heller ikke menneskekærligt, i hvert fald ikke, som jeg definerer det. Godt. Og tak til alle jer, der har ønsket mig tillykke. Det glæder mig meget. Tak for det. Det er hårdt arbejde, men det ved det er dem af jer, der er selvstændige. Jeg kan se, der er et par stykker, der har svaret, der også er selvstændige. Så I ved, hvor jeg kommer fra. Det er hårdt arbejde, men det er givende hver eneste dag. Nå, traditionel salg. Traditionel salg siger også, at det er en faktuel begivenhed. De siger, at det er en begivenhed, hvor det handler om fordele, fordele, produkt, pris, levering, løsning, specifikation og kvalitet. Det er det traditionelle salg siger. Og hvis vi nu lige måler på traditionelle salg siger, hvor effektiv er traditionelle salg så? Hvis vi laver 10 tilbud, hvor mange af de 10 tilbud bliver forvandlet til en ordre? Lad os nu sige, at vi rent faktisk har forholdt os til, at salg er at overbevise, det er, at jeg skal have stillingsstatus og rigdom. Så hvor effektiv er vi så? Den typiske sælger er effektiv til 3-10. Det vil sige, at de har altså 30% succes. Når der er 10 tilbud, så får de 3 ordre. Det er meget lidt effektivt. Og det er på trods af, at traditionelt salg bliver ved med at påstå, altså rigtig mange salgsuddannere, rigtig mange lærebøger, bliver ved med at sige, at kunden skal bare forstå de tekniske fordele, vi skal have den rigtige pris, den rigtige levering, den rigtige løsning, den rigtige specifikation osv. Men det, jeg har fundet ud af, det er,
Er det ikke rigtigt? Og når vi kigger på forskning i, hvordan mennesker tager beslutninger, så kan vi se, at salg reelt er en social begivenhed. Det er en social og en mental begivenhed. Kunden er ofte ude af stand til korrekt at vurdere den faglige kvalitet af sælgerens produkt. Og nu kan jeg se, at der er et par stykker af jer, der også er i forsikringsbranchen og i hvad hedder det, i pensionsbranchen osv. Hej, Paul. Og der ved I jo godt, at kunden fatter ikke jeres produkt, fordi de fleste mennesker forstår faktisk ikke produktet. Så det her med at tro, at kunden er i stand til at vurdere den faglige kvalitet af dit produkt, det er ofte først noget, de ved, efter de har købt, efter de har oplevet det, efter de har set effekten af at købe dit produkt. Nej, det er i virkeligheden noget andet, vi vælger på. Så hvis du nu prøver at spørge dig selv om følgende. Hvor fagligt dygtig er din tandlæge? Hvor fagligt dygtig er din mekaniker? Og hvor fagligt dygtig er din VVS'er? Det er du sandsynligvis ikke i stand til at vurdere. Du er i stand til at vurdere alt muligt andet. Hvordan bliver du modtaget? Hvordan bliver du samtalet til? Hvordan har du en oplevelse af, at det har hjulpet dig? Men du har jo ikke været rundt og besøge alle de tandlæger, eller mekanikere, eller VVS'er, der findes i hele verden, så din sammenligningsgrundlag, det er i virkeligheden bare, at problemet løst, eller udfordringen løst, eller har fået den fordel, jeg gerne vil have. Men du måler på noget helt andet, og det kunder gør, når de køber, det er, at de måler på en række sociale, mentale og irrelevante tekniske ting, og psykologiske parametre. Og det ved man godt lidt over i den traditionelle salg, der ved man det godt, fordi man snakker om, at det skal være relationsbaseret. Det er også skrevet en blog om, der hedder relationsbaseret salg er noget vrøvl, fordi at vi altid har en relation til de penge, vi skal af med. Så alt køb og alt salg er relationsbetinget. Og relationen, det er det, der sker mellem to mennesker. Og det, der sker mellem to mennesker, det er hovedsageligt følelser, ikke ret meget fakta. Så salgssituationen er en social og mental begivenhed, og det er købssituationen også. Og vi måske gå til den med det, når vi skal forvandle, jeg hader at sælge til, jeg elsker at hjælpe. Det traditionelle salgspræmisser, og det er det, jeg vil slå en stor streg over lige om lidt, det er nemlig, at en god præsentation sælger produktet. Hvis du fejler i at sælge, er det fordi din præsentation er dårlig, ergo at du er dårlig. Salgets mål er også traditionelt set, at sælgeren får stillingsstatus og rigdom, og kundens reelle behov er sekundært. Sælger skal vinde. Du skal ikke vinde et salg. Hvis du skal vinde noget i sådan en taber-vinder-mentalitet, så skal du vinde kundens tillid. Og det kan du kun gøre, hvis du er sikker på, at kunden får det, kunden vil have. Og for at du kan være sikker på, at du giver kunden det, kunden vil have, så skal du lytte til kunden. Så skal du holde op med at præsentere. Så stop al præsentation i opstart. I opstart er en vildt som interaktion, i nysalg i hvert fald. Der skal du være helt sikker på, at du har forstået, hvor kunden kommer fra. For ellers så kan du ikke fuldt forstå, om det du har kan hjælpe dem. Og du skal også være opmærksom på, du har en tendens til at sige, jamen vi kan ikke hjælpe, altså der er fem ting, som kunden gerne vil have, det og det og det. Det kan mit produkt, men det og det kan produktet ikke. Og så spørger vi ikke ad, så siger vi bare de tre ting, vi kan hjælpe med, og vi undlader de to ting, vi ikke kan hjælpe med. Og det er traditionelt salg. Og det skal vi holde op med at gøre, hvis vi skal forvandle oplevelsen af salg til noget, der er mere givende end det, som de fleste tænker. I hvert fald dem, der tænker, de hader salg. Det traditionelle salgs tredje præmis, det er, at det er en faktuel begivenhed. Det handler om pris, om fordele og om ydelser. Det kan vi se ikke er rigtigt. Det er ikke kun prisen. Det er aldrig kun prisen. Det kan også godt være prisen. Det har noget med vores ressourcer at gøre. Men det er aldrig kun prisen, og det er heller aldrig kun de tekniske ting. Fordi hvis du kigger på dit rådsbeløb, når du får løn her. Du fik jo løn her forleden dag, forhåbentlig. Eller så tog du løn, hvis du er selvstændig. Hvor mange af de penge bruger du på præcis det samme, måned efter måned efter måned? Præcis det samme realkreditinstitut, præcis det samme abonnenter, præcis de samme ting. Især når du kører ned i supermarkedet og køber noget, så køber du præcis de samme ting, eller i hvert fald den samme slags produkter. Og du køber sandsynligvis også i de samme 2-3 forskellige supermarkeder, alt efter hvor du bor hen og hvor tæt de er på. Så pris alene er ikke noget. Så vi kan slå en stor streg over det og sige, det her, den præmis her, den dur ikke, hvis vi skal forvandle jer hader at sælge til, jeg elsker at hjælpe. Så lad os prøve at gå på en opdagelsesrejse i, hvad betyder det helt konkret? Det betyder, at forretningsforståelse intet har at gøre med at kunne lægge 2 og 2 sammen og få 4. Det har intet at gøre med at være lønsom. Det har intet at gøre med at nå sine budgetter. Fordi alt det, jeg lige har sagt, det er fundamentet for, at du kan have en forretning. Altså du skal være lønsom, altså kan du ikke have en forretning. Det vil sige, du skal altså have profit, du skal kunne lægge 2 og 2 sammen og få 4, og det skal du gerne kunne få hver eneste gang. Når ægte forretningsstol, som jeg ser det, det er, at vi ved, at i hver ende af en forretning er der et menneske. Og det betyder, at ægte forretningsståelse, som jeg definerer det, husk regel nummer 1, jeg siger jo kun, hvad der er rigtigt for mig, ikke nødvendigvis er rigtigt for dig,
det er at forstå mennesker. Ægte forretningsforståelse er menneskeforståelse. Det er så vigtigt at huske det her. Og hvis vi skal have menneskeforståelse, så skal vi først og fremmest have forståelse for den ende, du er i. Altså dig selv. Hvem er du? Hvad er du? Hvad tænker du? Hvad er dine værdier? Fordi først når du ved, hvor du starter og hvor du slutter, kan du opdage, hvor kunden starter og slutter. Det er jo typisk det, der typisk sker i traditionelt salg. Jeg skal have ordren, jeg skal have pengene, jeg skal have status, jeg skal have stilling, jeg skal have rigdom. Så nu forvandler jeg det, kunden siger, til det, der passer til min historie, så de kan se, at de skal have mit produkt. Jeg skal altså overtale, overbevise og skubbe produktet over til kunden, og så skal kunden sådan tage det. Og jeg vender den faktisk om og siger, nej, du skal tilbyde, du skal først lytte, forstå, og så skal du præsentere. Og så skal du præsentere i lyset af, hvad kunden har sagt, de gerne vil have. Og du skal starte med at sige det, du ikke kan gøre. At du skal sådan set starte med at sige, du nævnte de her fem ting, to af dem kan jeg ikke gøre. Er de meget vigtige for dig, de to ting, de jeg ikke kan gøre? Jeg kan i hvert fald ikke gøre dem, som du lige har sagt til mig, at jeg kan gøre. Er de vigtige? Fordi hvis de er det, så er der ingen grund til at fortsætte. Det er også det, jeg kalder at jagte nej. Det er også skrevet en blog om, og hvis du interesserer dig for det, jeg snakker om, så kan du gå ind og se alle mine blogs, alle mine videoer, ganske aldeles gratis. Det kommer vi også til allersidst. Vi skal altså være opmærksomme, vi skal være bevidste, og vi skal være nærværende. Det er altså ret vigtigt, at du forstår, at den del af salg, jeg taler om, den del af salg, jeg snakker om, der er mere givende, og hvor du får en oplevelse af det givende, der skal du være opmærksom, bevidst og nærværende. Først på dig selv, så du ved, hvor du starter og du slutter, og bagefter på kunden, så du ved, hvor kunden starter og slutter, og på, hvad der sker mellem dig og kunden. Og det er en længere historie, og det er en mere besværlig historie end traditionelt salg, der bare siger, bare du laver en ordentlig produktpræsentation, så skal de nok købe. Men vi spilder vores tid på rigtig mange mennesker, der ikke kan tage en beslutning, eller ikke tør fortælle, hvad for en beslutning de har taget, fordi det er en anden end den, vi ønsker. Godt. Det går stærkt. Jeg ved godt, men jeg har kun en time, og jeg har så meget at fortælle. Vi går videre. I gamle dage, altså da jeg startede selv, dengang Ruder Kongen var knægt, eller så er det Spar Kongen, der var knægt, jeg kan aldrig huske, hvad for en af dem, der er rigtig, jeg er sikker på, at du forstår, hvad jeg mener. Der var sælgerens opgave at være budbringer af information og nyheder. Derfor hedder det også Merkur, merkantil, er nemlig af købmandens gud i den græske eller den romerske mytologi. Og pointen her var, at dengang ville man faktisk gerne tale med sælger, for der var kun tre måder, man kunne få, altså før internet, der var kun tre måder, man kunne få information på. Det var igennem nyhedsbreve, eller artikler, eller reklamer. Så var det igennem messer, der var dyre og langt at køre, dengang der kørte man heller ikke så langt, som man gør i dag. Og så var det mellem, at man besøger sælger. Sælgere, der kom ind og sagde hej, og så sagde, ej, hvad har du af nyt? Og så begyndte sælgeren at lave produktpræsentation. Fordi det var også det, kunden gerne ville have, en produktpræsentation. Jeg skal lige finde ud af, hvad sker der i markedet, hvad der er nye ting, og hvad koster det? Men det forandrede sig i 1997, da internet sådan rigtig brød igennem i Danmark. Fordi nu har kunden en oplevelse af, at de kan finde ud af noget som helst, også fejlinformation, bare ved at teste på Google, Bing eller et eller andet. Så det sælgerens opgave er gået fra, det er at være en budbringer af information. Det behøver vi ikke længere, fordi de fleste kunder allerede er informeret, i nogle tilfælde sågar misinformeret, fordi de kan søge alle mulige rigtige og forkerte oplysninger meget, meget hurtigt på deres internet. Fremtidens sælger, nutidens sælger, er i min verden, forventes at være en ærlig rådgiver og problemløser. Og hjælpe kunden igennem det her, den her labyrint af information. Og jeg kan jo kun hjælpe dig, hvis jeg forstår dit problem. Og jeg kan kun forstå dit problem, hvis jeg holder min mund længe nok til, at jeg kan høre, hvad du har at sige. Og jeg spørger ind til, hvad du siger, for at få den fulde og hele forståelse af det. Derfor skal jeg være opmærksom, bevidst, tilstede og nærværende i det, jeg laver. Og det er meget mere besværligt, end bare at lide en præsentation af, man har lavet på forhånd. Eller åbne en PowerPoint-præsentation, og så begynde at lave sådan en gisseltagning, hvor kunden siger, at man laver lige en hurtig præsentation her, så de første 45 minutter, der skal du slæbes igennem en dødssyg af præsentation, der kun handler om sælgeren og ikke handler om mig. Og hvis du vil være sikker på, at folk skal kunne lide dig, altså hvis du gerne vil have, at folk skal opleve, at du er sympatisk, så her er simpelthen metode til, at alle mennesker oplever, at du er sympatisk. Få dem til at tale om sig selv. Vær interesseret i dem, fordi alle mennesker er grundlæggende sig selv nærmest, og alle mennesker kan grundlæggende godt lide at tale om sig selv. Så i dag forventer sælgeren at være den her ærlige rådgiver, og jeg mener ærlige, der også er problemløser og hjælper kunden igennem labyrinten. Og hvis vi så kigger på, hvad er salg i virkeligheden? Jamen, hvis vi kigger på oldgræsk, så kommer ordet helene, det betyder at tage, og på germansk blev det cellen. Og cellen betyder så at tage, så salg betyder faktisk at tage.
Og nu kommer min definition så. Det handler altså ikke om, at sælger skal tage kundens eller køberens penge. Det handler ikke om, at køber skal tage sælgers produkt. Nej, i min verden er vores første mål, det er, at køber tager et valg. Så mit første mål i enhver interaktion med eksisterende eller nye kunder, det er, hvad er dit valg? Definér, hvad resultatet skal være. Hvad vælger du? Hvad ønsker du at vælge? Og så respekterer jeg svaret. Godt være at spørge ind til det, men jeg respekterer som udgangspunkt svaret. Hvad er dit valg? Så nu er målet ikke længere at få ordren. Nu er målet faktisk heller ikke længere at få valg. Nu er målet at forstå mennesket og hjælpe mennesket til at tage et valg. Det er blottet for manipulation, for overtagelse, for højlydthed, for pralrøve, for usaglighed. Det er blottet for alt det, hvis dit fokus er på, at jeg skal hjælpe kunden til at tage et valg, og du kan være så ren i den, at du ikke har fokus på, at det valg, det skal være så rent som overhovedet muligt, uafhængig af, hvad du sælger. Og det er også besværligt. Meget mere besværligt end traditionelt salg, men det er også meget mere effektivt. Det jeg siger nu, stopper lige den her. Det jeg siger nu, det siger jeg ikke på nogen måde for at blære mig. Det jeg siger nu, det siger jeg heller ikke på nogen måde for, at du skal synes, jeg er en helvedeskæl. Det må du gerne. Det vil jeg gerne, at du synes. I hvert fald, at du synes, jeg er sympatisk. Det, jeg siger nu, det er, fordi jeg oprigtigt har et ønske om at gøre mit fag, vores fag, til et anerkendt og respekteret fag. Således, at jeg ikke igen en anden gang skal sætte ved siden af en dame, der siger, jeg tror, jeg er for ærlig og for dårlig til at overbevise folk, hvis jeg skulle være sælger. Så det, jeg siger nu, gør jeg for at hjælpe dig. Når jeg laver 10 tilbud, fordi jeg bruger den her metode, og fordi jeg er helt sikker på, at jeg aldrig laver et tilbud, uden at kunden klart har fortalt mig, hvad deres valg er. Ikke deres valg på mig, men deres valg på løsningen, på det, de ønsker, det resultat, det skal være. Når jeg laver 10 tilbud, så inden jeg begyndte at lave det, jeg gør nu, så fik jeg 3 ordre. Nogle gange 4, nogle gange 2, men typisk. Ud af 10 ordre fik jeg 3. I dag, hvor jeg bruger den her metode, så ikke nok med, at jeg har det meget bedre med at stoppe om morgenen og gå ud og snakke med kunder, så lukker jeg, altså hvis jeg har 10 tilbud, så får jeg 7 ordre. Jeg får 7 ordre. Kom sådan der. 7 ordre på 10 tilbud. Jeg siger det for at inspirere dig. Jeg siger det ikke for at fortælle dig, hvor en helveskal jeg er. Jeg siger det udelukkende for at inspirere dig til at tage den her metode til dig. Fordi jeg oplever, at den er stærk, stærk effektiv. Godt. Lad os gå videre her. Fordi den måde, jeg definerer salg på, det er, at jeg har køer og dermed masser af mælk. Og du har bier og bistader og dermed masser af honning. Men jeg har ikke noget honning. Og du har ikke noget mælk. Så hvad gør vi? Ja, hvis det nu havde været et foredrag, så ville jeg have kigget, altså, hvor jeg kunne se og snakke med alle, så ville jeg sådan have sagt ud i rummet, hvad gør vi? Og så ville jeg have ventet på, at der var en eller anden. Fordi der er altid en eller anden, der siger, vi bytter. Så byttet er, at du får noget af mit mælk, jeg får noget af dit honning. Det er salg. Fordi hvem er køber og sælger af den interaktion? Hvem er køber og sælger? Der er ingen manipulation, der er ingen skjulte dagsorden, der er ingen løgn, der er ingen fortielse. Det er et bytte. Og det er det, salg er. Det er, at vi udveksler vores overskud. Du har et overskud af honning, jeg har et overskud af mælk. Jeg har ikke noget honning, du har ikke noget mælk. Du får noget af mit mælk, altså noget af mit overskud, mod at du hjælper mig til det, jeg har i underskud, nemlig honning. Og hvis du kan abonnere på den idé, at salg er udveksling af overskud, vi hjælper hinanden til det, vi mangler, og vi bruger det, vi har i overskud. Altså, du har måske hørt nogen, der siger, har I det her på lager? Ja, vi har så mange, vi sælger af dem. Og det er jo det, der er, vi kan kun sælge noget, vi har i overskud. Og derfor definerer jeg salg som at sælge er at hjælpe til et valg. Det er det, jeg sælger. Det er ikke noget som helst andet, det er at hjælpe mennesket til et valg. Og det er et rent valg, uden manipulation, uden løgn, uden overtagelse, uden noget som helst. Det er et rent og smukt valg, vi tager. Uanset hvad valget er, også hvis valget er noget andet end mit produkt, og det er det, de fleste har det svært med. Mener du det, Tony? Ja, det mener jeg faktisk. Hvis jeg prøver på noget i den her tid, så prøver jeg på at få kunder til at sige, at de ikke har brug for mig. Fordi hvis de begynder at argumentere for, at de har brug for mig, og jeg spørger dem, er du sikker på, at du har brug for det her? Og de siger, jamen det har jeg, det skal være dig. Så er det jo dem, der har taget valget, ikke mig. Så er jeg helt sikker på, at jeg ikke er kommet til at manipulere. Fordi selvfølgelig vil jeg gerne have folk, de køber mit produkt. Det er da det, jeg lever af. Men jeg vil bare helst have, og jeg vil faktisk kun have kunder, der vælger mig til. Ikke nogen, jeg har solgt til. Og det kommer til min definition af salg. Og her kommer min definition af salg. Kunden står tilbage med oplevelsen af at have fået for samme eller større værdi end givet. Prøv at lade den synke ind et kort øjeblik. Salg, som jeg definerer det, er, at kunden står tilbage med oplevelsen af at have fået for samme eller større værdi end givet. Og sælgers skal søge så hurtigt som muligt at sikre sig, om kunden kan få den oplevelse med sælgerens produkt. Det er salg. Kunden skal simpelthen opleve, at de får samme
det samme, som de giver, så de har fået for den værdi, de har givet, eller de har fået for mere værdi, end det, de har givet. Og det kan vi jo kun give dem, hvis vi er helt sikre på, at det, vi giver dem rent, faktisk også det, de selv værdisætter. Og det er værdibaseret salg, det er grundlæggende det. Hvad vil give værdi for kunden i kundens egen oplevelse? Ikke i din, fordi du har klart en oplevelse af, hvor meget dit produkt kan gøre for dem. Det skal du også have, det er jo dit produkt, det er det, du tror på. Du skal jo ikke sælge noget, du ikke tror på. Men her skal du så stille dig uden for dit ego, lad det stå til side kort øjeblik, og være sikker på, at du giver kunden det, som kunden rent faktisk beder om. Det kan du kun gøre, hvis du er opmærksom til stede nedværende og lyttende. Og hør efter. Opmærksom, bevidst, til stede nedværende. Sælgerens mål skal altså være at hjælpe sig selv ved at hjælpe kunden til den for kunden bedste løsning. Vent på det, vent på det. Også hvis det er noget andet end sælgerens produkt. Det er sådan, jeg definerer salg. Og det er et smukt sted at være. Det er et sted, de fleste mennesker kan være. Især hvis de hader at sælge. Fordi det her, det er ikke at sælge. I hvert fald ikke i traditionel forstand. Det her, det er at hjælpe kunden til det, kunden har brug for. Og ophøre indsatsen, hvis man opdager det, kunden har brug for. Eller ikke kan finde ud af, hvad de har brug for. Det er jo lige så meget det, der er vores problem. Mange gange så ved kunder jo ikke, hvad de vil have. De ved bare, hvad de ikke vil have. Så de siger, jeg vil ikke have en firkant. Jeg har prøvet en firkant, den virker ikke. Så tror sælgeren automatisk, så vil de nok have noget, der er rundt, men de spørger ikke. Så når kunder kun definerer for mig, hvad de ikke vil have, så siger de, det er fedt, det er det, du ikke vil have, det forstår jeg godt. Men hvad vil du så have? Jamen, det ved jeg ikke. Og ingen køber noget, før de ved, hvad de vil have. Altså, det er bare enkelt. Så nu kunne jeg lave præsentation fra højre til venstre, og nogle gange rammer jeg rigtigt. Det gør jeg i bedste fald i 30% af tilfældene, altså de 3 ud af de 10, så rammer jeg rigtigt. Men hvis du vil ramme på 75%, som jeg gør, så skal du være sikker på, hvad pokker det er. Hvis de ikke kan beskrive, hvad de gerne vil have, så er det nogenlunde ørkenvandring, for der er sgu gætte dig til. Der er jo andre former end lige en firkant. Der er en rund, og der er en trekant, og der er en sekskant, og en ottekant, og en rumpe, og aflang, og flad. Og der er en masse andre former end bare en firkant. Så du vil have til at sige, du er altså utilfreds med firkanten. Jamen, jeg har sgu noget, der er rundt her. Det må være det, du vil have. Men du har ikke spurgt, hvad de gerne vil have. Du har kun fået at vide, hvad de ikke vil have. Og der ligger der nogle gange lidt en konfrontation over for kunden. Vi skal altså konfrontere kunden med, at kunden skal beskrive, hvad de vil have, hvornår er de lykkedes, og ikke kun, hvad de ikke vil have. Godt. Jeg ved godt, det går stærkt. At sælge er at hjælpe kunden til et valg. Det er at hjælpe kunden hen mod at tage et klart og bevidst valg, og kunne tjene penge, imens vi gør det. Så vi skal altså være opmærksomme, vi skal være bevidste, og vi skal være nærværende i det, vi gør, fordi vi skal hjælpe kunden til det. Og det, du kan være helt sikker på, det er, at hvis du gerne vil ramme alle mennesker, så skal du få mennesket til at føle sig, uanset om det er en kunde, en leverandør, en kollega, en medarbejder, eller en chef, eller en parkeringsvagt, eller en nabo, eller en partner, der er ikke helt opfører sig, som du gerne vil. Det er at give dem oplevelsen af, at de er anerkendt, at de er forstået, set, hørt. Og hvis du kan give dem den oplevelse, jeg anerkender dit synspunkt. Jeg er ikke enig, men jeg anerkender dit synspunkt. Jeg hører, hvad du siger, og jeg respekterer dig og forstår, hvad du siger. Også hvis du er uenig, så føler mennesket sig set, hørt, anerkendt og forstået. Og det er det, vi alle sammen ønsker. For den største lidelse, der er i mennesket lige nu, det er illusionen om adskilthed. At vi tror, vi er alene. At vi tror, der ikke er nogen, der kærer sig om os. Og du skal faktisk gå ind i salget med kærlighed nok til at hjælpe kunden til at først at føle sig forstået, set, hørt, anerkendt. Men også til at finde ud af, hvad er det kunden rent faktisk gerne vil. Og det kræver, at du bliver bevidst, opmærksom og nærværende. Du skal være den sælger, du er som menneske. Og det vil sige, du skal altså... Det er ret vigtigt, du ikke tror, du skal være ligesom mig. Altså jeg er enormt udadvendt, og jeg er enormt risikovillig, og jeg er enormt talende, og jeg er også meget dominerende faktisk. Jeg er sådan en karismatisk person, der godt kan lide at dominere. Hvis du tror, det er arketypen på en sælger, og du ikke er det, så skal du lade være med at være det. Du skal i virkeligheden være dig selv. Du ikke alene kan være dig selv, du skal være dig selv. For de traditionelle salg har sagt, at gode sælgere, de er udadvendte, de er styrende, de er talende, kan overtale, overbevise, manipulere. Alle sammen ting, jeg er ret god til faktisk, men som ikke fører mig til lykke, hverken i mit indre liv, eller i mit sådan private liv, eller fører til lykke hos kunden, fordi så risikerer jeg jo at sælge kunden noget, som kunden ikke har brug for. Og derfor vil jeg helst ikke sælge noget til nogen. Jeg vil have, at de tager et valg. Jeg vil have, at de tager et valg, og jeg vil have, at de ejer valget. Fordi får vi mennesker til at eje deres valg, så er de også langt større tilfredshed. Fordi er der én ting, vi ved, mennesker har svært ved, så er det indrømme, at de har taget et forkert valg. Og det vil sige, at hvis de fortryder noget, de har købt af dig, så risikerer du, at de får købers fortrydelse. Især hvis det har været uklart, at det var deres valg. Og købers fortrydelse, det er gift i salgets pære.
Fordi det første mennesker typisk gør, når de har købt noget og fortryder det, det er, at de bebrejder det på sælgeren. De fleste mennesker tager ikke det fulde og hele ansvar for deres valg. Nej, de siger, det var sælgeren, han solgte mig det her. Så du kan faktisk også bare høre, når en kunde ringer dig op eller kontakter og siger, du har solgt mig det her, så kan du allerede der have en god oplevelse af, de er mindre end tilfredse. Omvendt, hvis at kunden ringer og skriver eller siger til dig, jeg har købt det her af dig, så kan du ret være sikker på, at de har ejerskab på købet. Og det er det, der gør forskellen. Og det er det, jeg vil have den til. Jeg vil have den, at de skal købe det fuldstændig frit, fuldstændig blottet for manipulation, blottet for at forsøge at gøre noget, der passer mig, fordi jeg skal have stillingsstatus og rigdom. Nej, vi skal gøre noget helt andet. Vi skal få kunden til at tage et klart, bevidst valg og eje det valg. Og det gør du altså bedst, hvis du lader være med at prøve på at være alle mulige andre, end præcis den, du er. Så du skal være den, du er. Og så skal du se, at sælge, det er at formidle hjælp til at tage et valg. Og kan du abonnere på den, så vil du også være på vej over i, at jeg elsker at hjælpe mere, end du hader at sælge. Godt, jeg skal lige have en kort sluk kaffe her. Jeg snakker meget. Og igen tak for alle lykkeønskningerne over i chatten. Godt. Så det nye salgspræmisser, som jeg definerer det, det er, at salg er et fag. Du skal lære, og du skal ære dit fag. Du skal tale som et fag, du er stolt af. Et fag, der er givende og god for menneskeheden og for dem, der køber det, er der. Du skal hjælpe mig til mit livs mål, udover at jeg har selvfølgelig et mål med min kone og mine børn, og sådan et så højere mål, men sådan rent erhvervsmæssigt. Både menneskekender og salgspiloter, der er mit mål at gøre mennesker glade, at få større velbefindende i dagligdagen. Og især i salgspiloter, der er mit mål at gøre vores fag, salgets fag, til et anerkendt og respekteret fag. Og det kan vi kun, hvis vi begynder at opføre, som om vi rent faktisk respekterer vores eget fag. Ikke flere løgn, ikke flere smart i en fart, ikke flere klikfixes, ikke mere skjulte dagsordner, ikke mere, om jeg vil ikke sælge dig noget. Det har vi jo alle sammen prøvet, folk der ringer en op og siger, jeg vil ikke sælge dig noget, jeg vil bare lige høre om det her. Eller min egen kone, og bliver ringet op og siger, vi er ved at lave en forbrugerundersøgelse på tv-pakker i Galten Skovby. Jeg siger Trine så, som min kone hedder, hun er enormt flink, sød, rar og imødekommende. Så jeg vil bare lige stille dig nogle spørgsmål. Hvad for en tv-pakke har du i dag? Og hvad for nogle kanaler har du? Og min kone svarer ærligt og redeligt og siger, jamen jeg har de her de pakker. Og nå, tak, og hvor høj er den tilfredshed? Jamen det er fra 1 til 10. Hun svarer et eller andet, hvad ved jeg, 5 eller 8. 14 dage efter, så er det en, der ringer op. Jeg ved præcis, hvad for en tv-pakke du har. Du har den fra den udbyder, du har de her de tv-kanaler lige nu. Vi kan tilbyde det samme til den og den pris. Så den første præmis, hvordan kunne de vide det? Ja, det kunne de ved, at de havde ringet op. Så de var ved at lave en forbrugerundersøgelse. Det er fuldstændig rigtigt. Men under dække af, at de senere ville ringe og sælge noget. Det er måden at gøre vores fag, salgets fag, til et nederdrægtigt, misvisende, manipulerende fag. Og vi skal aldrig gøre det selv. Jeg er klar over, at du måske tænker, at jeg vil gerne tjene penge, og vi skal også leve. Og jeg lover dig, at du kommer til at leve af, at du får loyale kunder. Og det gør du kun, hvis du har fokus på, at du ikke skal have salg. Du skal have kunden, også hvis kunden vælger noget andet end dig. Så kunden skal stå tilbage med oplevelsen af, at du kan hjælpe dem. Også hvis i første interaktion, at du sagde, det kan jeg sgu ikke hjælpe dig med. Det kan jeg ikke. Altså, jeg har jo selv gjort det i mit eget liv. Hvor folk de ringer og siger til mig, Tony, kan du hjælpe mig med at lave kold canvas? Og så siger jeg som det er, nej, for jeg laver ikke kold canvas. Altså jeg tror ikke på ideen om kold canvas. Kold canvas, det her med uopfordret besøg eller uopfordret opkald til nogen, jeg ikke har kendt på, det tror jeg ikke på. Jeg tror på noget andet. Jeg tror på lunken canvas, eller relations canvas, eller netværks canvas. Jeg kalder det forskellige ting. Det tror jeg mere på. Vil det sige, du vil ikke give mig, du vil ikke komme og undervise mig og mine kollegaer i kold canvas på telefonen? Nej, det vil jeg ikke. Vil du høre hvorfor? Og hvis de så siger, nej, det vil jeg ikke, så lad jeg være med at fortælle dem hvorfor. For så går jeg jo bare i præsentationsteknik. Men hvis de, så siger de, nej, men det er fint. Hvis du ikke har lyst til det, så er det alt er godt. Og hvis de siger, hvorfor, så forklarer jeg hvorfor. Og nogle gange hører de efter, andre gange gør de ikke, fordi de stadigvæk er nedsunken i, at det hjælper noget at lave kold canvas. På trods af, at jeg nu har til gode at møde nogen, der elsker at modtage kold canvas. Det gør de kun, hvis der er ild i deres hår, og du ringer med en brandslukker. Det er den eneste undtagelse, eller så synes de, det er anmæst og påtrængende og svært at sige nej til. Så du skal tage salg som et fag, du skal ære, og du skal lære fag. Og så skal du forstå, at salgssituationen er en social begivenhed. Det er en social, mental, emotionel begivenhed. Jeg er med på, du vil have kunder, der fortæller dig, jamen Tony, prøv at høre, de køber bare på den laveste pris, og de køber. Det er også en følelse, det at købe på den laveste pris, det er også en følelse. Og de fleste, der køber på lavest mulig pris, de fortryder det. Eller så er det, fordi de er fuldt bevidste om, at nu køber de noget lort.
undskyld, nu køber de noget, der ikke er særlig godt, eller de køber til laveste pris. Så det er aldrig kun prisen, det er også lavet en masse blogs om. Salgssituationen er en social begivenhed, det er en emotionel begivenhed, især for sælgeren. Det er derfor, der er så mange, der hader det her, for de føler jo netop, at det er en følelsesmæssig begivenhed. Nu skal jeg absolut lave kold canvas, eller jeg skal lave noget, jeg ikke bryder mig om, eller jeg skal lyve, eller jeg skal være mere udadvendt, end jeg er, for det har jeg fået at vide, jeg skal. Det siger traditionelt salg. Lad være med at lytte til den. Salgssituationen er en social begivenhed, og hvis du skal være en social begivenhed, så bliver du mødt som et menneske, og så skal du være det menneske, du er. Du skal ikke være, du skal ikke forsøge at være en rolle. Det er ingen rolle, det er en funktion, men det er ingen rolle som sådan. Ikke, så nu er jeg så, hej, jeg hedder Tony, jeg kommer fra salgspiloter. Tal med den der stewardessestemme. Du skal være den, du er, for det er meget bedre, at folk ikke kan lide dig for den, du er, end at de ikke kan lide dig for en anden. Så de siger, jamen, jeg kan ikke lide dig, du er sådan her. Så siger jeg, jamen, sådan er jeg slet ikke, det er jo bare noget af spillet. Ophør med spillet, ophør med dramaet. Bare vær den, du er, også hvis du er stærkt ind af den. Og ægte forretningsforståelse, det er menneskeforståelse. Jo bedre du forstår mennesker, og det er præmissen for at forstå mennesker, det er, at du forstår dig selv. Så jo bedre du forstår dig selv, jo bedre forstår du mennesker, jo bedre du forstår dig selv og mennesker, jo bedre forstår du forretningen. Fordi i hver ende af enhver forretning, der er der et menneske. Også på internettet. Og så skal sælgeren være en ærlig rådgiver og vejleder. Det er jo det, jeg hele tiden har sagt. Vi skal ikke andet, vi skal være en rådgiver og vejleder. Også hvis vi rådgiver og vejleder kunden til noget andet end vores produkt. Jeg ved godt, det er svært at forstå. I hvert fald, hvis man er nedsunket i traditionelt salg. Sælgeren skal være sig selv. At sælge er at hjælpe kunden til det for kunden bedste valg. Og at sælger skal være den her formidler af hjælp til et valg. Det er det nye salgspræmisser. Det, der i min bevidsthed erstatter den traditionelle salg. Så hvis du skal have elsker at hjælpe mentalitet, og nu kommer vi også til slutningen. Hvis du skal have elsker at hjælpe mentalitet, så skal du sige, kunden vil vælge mere end sælges til. Så du skal sætte kunden i stand til det. Du skal være opmærksom, du skal være bevidst, og du skal være nærværende. Du skal sørge for, at alle i din virksomhed oplever, at de er sælgeren for kunden. Og det har vi ikke været inde på, og det er fordi, vi kun har den her korte tid. Men grundlæggende er enhver funktion i din virksomhed, eller i den virksomhed, du er i, enhver funktion, der har perifært eller sekundært kontakt med kunder, skal opleve, at de er dem, der skal bekræfte kunden i deres køb. Der er ikke noget, der er værre end at have købt noget af en virksomhed, og så er der en eller anden fejl på fakturen, og det har jeg fysisk selv oplevet det her. Så ringer jeg til regnskabsafdelingen og siger, der er en fejl på fakturen, eller endnu værre, jeg ringer en gang til en og siger, jeg kan ikke finde min faktur, vil du hjælpe mig til den? Og det er jo Bente Bogholder. Og Bente Bogholder har ikke så meget kærlighed i sit liv, eller så har hun måske glemt, hvorfor hun er der, for hun svarer mig, nej, det kan du ikke bare sådan lige få, bare uden videre. Vi har så travlt i dag, det kan du ikke få i dag, det kan du glemme alt om. Men det har jeg lidt bedt om at få i dag, jeg har bare spurgt, jamen du skal passe på dine fakturakopier. Jamen det er med på, men jeg kan ikke finde, nej, men du har fået en mail, har du forsøgt efter den? Prøv at høre, Bente Bogholder, jeg ringer ikke, fordi jeg tænkte, at det var sjovt at forstyrre dig. Og lige nu har jeg en oplevelse af, at det her, det er, at jeg anmeldes mig påtrængende. Jeg er altså kunden, jeg vil bare gerne bede om faktura. Jamen det bliver først på fredag. Det er først på fredag, vi har tid. Og det er ikke engang en overdrivelse, som bliver talt til. Det, der sker efter den samtale, det er, at jeg beslutter mig for, at jeg aldrig mere vil købe den virksomhed, hvis jeg kan undgå det. Og derfor skal vi altså altid huske, fra Bente Bogholder til fejdrengen, til alle, der er i virksomheden, skal have en oplevelse af, at vi skal bekræfte kunden i, at de har taget et rigtigt valg, da de valgte vores virksomhed og vores produkter. Og det er altså en mentalitet, der skal være gennemsyret. Men det skal jo ikke være traditionelt salg. Det er ikke sådan noget med, at vi skal kysse dem i numsen, eller være smæske, eller være manipulerende, eller hvad alle de ting, vi virkelig ikke kan lide at blive udsat for. Nej, vi skal være os selv. Så hvordan hjælper jeg dig bedst? Altså det bedste, du kan sige til et menneske, hvad har du brug for fra mig lige nu? Hvad har du brug for? Så lyt til, hvad de siger, og antag sandhed. I webinaret skete der så det, at da jeg var færdig med det her, eller i hvert fald var halvfærdig med det her, der gik der tekniske problemer i det, således at vi måtte genstarte seminaret flere gange. For dig, der var med, jeg beklager meget. Det er uden for mine hænder. Det er jo sådan noget, der sker, når vi har teknik. For dig, der ser det her efterfølgende, kan jeg sige, at så vidt jeg forstod, var vi kommet til nummer 4, hvor at jeg forklarer, at sælge at hjælpe kunden til et valg, et til- eller et fravalg. Jeg mener også altid, at man skal stille spørgsmål, før man har præsentationen. Man skal altid spørge, før man præsenterer, så man er sikker, at forretningsforståelse er menneskeforståelse, du skal være dig selv, at fagligt, sagligt selv er nutidens konkurrenceparameter, og at sælger skal være formidler af et valg. Jeg beklager meget, at det blev sådan lidt abrupt for dem, der deltog, og for dig, der ikke deltog, så blev du fritaget for det, så nu får du bare, slutningen på foredraget. Hvis du vil flyve mere med salgspiloterne og
til dels gratis, jamen så kan du købe min bog. Den koster 321 kroner. Nogle steder koster den mindre. Den kan du også, den vil jeg meget gerne have, du køber, det tjener jeg på, men du kan også tilgå den som en podcast, ganske og aldeles gratis. Den hedder Salgets Virkelighed. Søger du på det, der hvor du henter din podcast, jamen så vil du kunne finde den der. På min hjemmeside, salgsblom.dk, kan du finde et hav af værktøjer under Videnslounge. Du finder også en masse skrevne blogs, over 70, og knap 100 videoblogs om alverdens ting, og det finder du på salgspiloten.dk. Det er alt sammen gratis, alt sammen noget, jeg giver til dig, fordi jeg gerne vil have, at vores fag, salgets fag, bliver et anerkendt og respekteret fag. Og så laver jeg med ujævne mellemrum også en podcast, der hedder Salgspiloternes Podcast, som du også kan finde der, hvor du henter din podcast. Det er også gratis. Din rejse med salgsplanerne stopper aldrig, medmindre du har lyst til at stoppe den. Du kan både købe, selvfølgelig kan du det, det er det, jeg lever af, men du kan også få indsigt i det, jeg mener er fremtidens og nutidens salg ved at bruge de her podcasts, jeg laver, og alt det materiale, jeg lægger gratis op. Har du lyst til at LinkedIn med mig på LinkedIn, så er du også meget velkommen til det. Der hedder Tony Eva Clausen, og du kan også meget, meget, meget gerne like både på Facebook og på LinkedIn min firmaside, Salgspiloterne. Og så bliver du helt automatisk, så får du i hvert fald mulighed for at se det i dit feed, når vi udgiver podcasts, når vi udgiver blogs eller videoblogs. Tillykke med oplevelsen, inden de tekniske uheld skete. Hvis du var utilfreds, kan du kun sige det til mig og til Lone. Hvis du er tilfreds, kan du sige det til alle, du kender, og dele det på de sociale medier. Du finder os på Facebook, du finder os på YouTube, Instagram, på LinkedIn og på Twitter. Og med vores samtale er jo kun lige begyndt. Og fra i dag af, og indtil den dag, jeg ikke længere bor i den her krop på den her planet, indtil den dag, jeg dør, er du altid velkommen til at kontakte mig for spørgsmål, input eller sparring. Det koster ikke noget. Der er to præmisser. Du skal kun gøre det, hvis du vil have min mening og uforbeholden holdning, og du skal aldrig stille et spørgsmål, medmindre du er parat til at få et svar. Min e-mailadresse er tony@salgspiloterne.dk, og mit privatnummer, altså mit nummer, det er 20 16 62 50. Det kan du altid ringe på, og du forstyrrer aldrig, og det gør du ikke af den ganske enkle årsag, det er, at jeg tager kun telefonen, hvis jeg kan tale med dig. Så du er altid velkommen til at ringe til mig. Jeg ringer altid tilbage, hvis jeg kan, altså eller ikke hvis jeg kan, jeg ringer altid tilbage, og så må du ringe tilbage til mig, når du får fat i mig. Jeg er til i verden for at hjælpe vores fag, salgsfag, til at blive et anerkendt og respekteret fag, og jeg hjælper enhver af mine kollegaer ude i verden, der har den samme funktion som mig, nemlig at være sælger. Så hvis du har oplevelsen af, at du er alene i salgsvirkelighed, så er du det ikke længere. Du er aldrig mere alene. Du kan vælge at være det, men du kan altid vælge at være sammen med mig, fordi jeg er her for at hjælpe dig. På gensyn, på gensamtale og på genlæsning et eller andet sted derude i virkeligheden, ude i salgets virkelighed.